Nu er vi på vej op for at hente min hund, der lige er været kastreret, til dem, der ikke ved det. Der er ikke så langt. Ui. Så er vi ved at være der. Det er det ikke derinde? Der. Så går vi derind. Jeg filmer ikke derinde. Ja, sikkerhedsgrund. Så er vi på vej mod hjem. Mod mit hjem. Med hunden. Nu skinner solen igen. Hey. Så. Og en bil. Så er vi ved at være hjemme. Vi er ikke engang regnet ned af plantagen og ikke holdet. Yes. Vi må ikke nævne, hvor vi bor ved. Så ender det med, at der kommer alt muligt, der ringer på. Nå, så må vi godt oplyse. Så bor vi der. Det der hus. Lige præcis det der hus. Så. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Ja, det er bare spændende. Dum dum. Så, det var det. Så har vi hentet hunden. Og jeg skal nok komme en update senere. Det var alt for hyggeborg.dk. Yeah.